Say hello. Hey guys, still many temples to climb. What? Still we have many temples to climb. Come on. The people are coming now. Good. Åh nej, jeg troede ikke, vi gik endnu. Ja? Ja, det vil jeg godt. Jeg er heller ikke på vej ned nu. Ej, det her kommer til at tage lang tid. Kan ikke bare tage en ud af Er nogen, der vil foran mig, eller hvad? Nej, jeg får ikke en skov. Det må du ikke engang sige for sjov. Nej, ikke hvis jeg står her. Der er pisse langt. Hvad bliver det så, når vi kommer ned? Ja. Det er godt, de har stillet den op i plads. Det er bare lavet en lille gang. Man har ikke